Hej, vi har lavet en aktiv læringsleg, som hedder Find regnestykket. Den er beregnet til matematik og er for alle overgange. Læreren uddeler regnestykker til hele klassen. Alle regnestykker har en marker, og eleven skal prøve at finde det regnestykke, der har det samme facit som ens eget regnestykke. Alle eleverne rejser sig op. Det er ligegyldigt, hvor de står i klasseværelset. Læreren sætter eventuelt tiden til 1 minut. Ja. Eleverne prøver at finde deres makre. Tiden er gået. Læreren råber, stop. To nåede ikke at finde hinanden. Derfor rører de to ud. Lejen fortsætter, indtil der kun er to tilbage. Det var vores aktive læringslej, og vi håber, at I ikke bruger den.